lassen Sie sich begeistern. Now ist definitiv der Start einer neuen Generation bei Francia. Und es ist eine Baureihe. Und jetzt würde ich sagen, Vorhang auf für den Now. Jeg står her i ikke mindre i en verdensnyhed fra Frankia. Ja. Og jeg synes virkelig, den er flot. Og den holder, hvad de siger, hvad de lover. Vi kan lige starte med hernede. Vi kan jo bare se den her rumfølelse. Der er meget rumfølelse her. Altså, hvor bred var den? 32. 32 bred. Og 7,5 meter lang. 7,5 meter, så det er jo egentlig en lille bil. Men hyggelig. Og jamen, altså, der er jo virkelig... Der er meget rumfølelse i bilen. Ja, og dybe skabe, ikke? Altså... Det er virkelig... Flot interiør. Ja. Altså, og der er også store tavlue henne bag i, ja, kan vi se. Ja, kæmpe. Og aflægning, aflægning over det hele. Plads, den er lavet sådan, kan vi lige forklare, at de har taget noget af... Det øverste fra bilen for at give mere rumfølelse, det kan vi så se her henne i køkkenet. Ja. Der kan vi så se her, at de der overskab, der normalt er det, de er udskiftet med sådan nogle små rum her, hvor vi kan aflægge. Men til gengæld så er der så sådan et midterkonsol. Ja. Og her er den så trukket ud med kaffemaskinen. Ja, og et køleskab under her. Ja. Og så er der jo fine... Meget fine skuffer her. Ja. Altså, det er jo ikke, fordi der mangler plads. Nej. Det er det altså ikke. Og så er den også seriemæssigt med inverter, som vi lige kunne se der, hvis de fik øje på den. Så er det rigtigt, ja, at den er med inverter. Bilen, den vejer 2.950 kilo i standardudformningen. Ja. Ja. Kæmpe dejlig baderum. Altså, det er jo simpelthen stort. Det må man nok sige. Ja. Det er svingbart. Det er det, og det er magnetisk. Prøv lige at se. Altså. Ja, der er gjort noget ud af det. Det er der. Flot. Store rum og... Ja, og så med skydedør. Jo. Så det ikke tager plads. Ja. Genialt. Og prøv lige at se her. Rumfølelsen her. Ja, der er virkelig meget plads. Vi kan gå forbi hinanden. Det kan man. Ja. Der er virkelig god plads. Det er der. Og i opholdsstuen, virkelig også god rumfølelse. Det er der. Over i siden derovre, der kan vi så se, der er ligesom sådan en armlæne. Og inde bagved, der er der så USB-stik. Ja. De sidder det inde bagved, hvor Jette har sin hånd. Ja. Så man kan lade sine telefoner og sådan noget op der. Og du kan jo også lægge noget hernede. Ja, og så er der plads der. Ja. Og så er det... modellen her, jeg kører lige op, der er en hæve-sænke-seng deroppe. Det kan man godt vælge at få uden, hvis det, man ønsker det. Så er der så den her kommode her. Virkelig en smart detalje også. Ja, det er nemlig smart. Der er en kommode der. Vi skiller ikke noget af. Nej, vi forklarer lige, at hernede kan se, den er todelt. Og deroppe, hvor Jette har sin hånd, der er en knap, man kan trykke på. Så kan man pille den øverste del ned, og så kan man stille den på gulvet, så har man to ekstra sidepladser der. Eller til at lægge benene op på, ja. Ja, det som er Jette ynder. Men den er, du kan åbne lågen. Den er fra toppen af, kan man komme ned i skabet, men det kan man også udefra. Kan man komme ned i skabet. Og så er der så skab ned under os. Ja. Og det gør jo egentlig for de skab herovre, tænker jeg jo lidt jo. Ja, at det er... der er kommet sådan en kommode på. Ja. Og kan man så sige heroppe, den her den er med gasfyr, men den kan fås med dieselfyr. Og i tilfælde af, at det er med dieselfyr, så er det den her 6E, altså med elpatron. Her der er det en 6E på gas med elpatron. Ja, og der er jo også aflægning heroppe jo. Det er der. Og noget af det, at de har gjort meget ud af i den nye her, det er ambientalyset. Og også, at de har sat store vinduer i hele vejen rundt, sådan at der kommer noget lys ind i bilen. Ja.
Men lige for at vende tilbage til køkkenet, det er så det her med to K-plus, så man kan så se, at det er rigeligt i en autocamper. Og som sagt, den her den kan jo køres ind. Kaffemaskinen her. Og så kan man jo lukke af her. Ja. Jamen, jeg er da imponeret. Så skal vi lige se vidunderet herudefra. Går vi lige rundt og kigger her. Jeg fandt det så ud af, at under sædet der, der er ingenting, så man kan jo rent faktisk godt lægge en, et af de her store batterier i, som man kan købe. Jeg går lige igennem gardinen her, for lige at vise jer bagenden her. Gør sådan her. Så kan vi lige tage garagen her. Jeg synes jeg nemlig er genialt her, der har vi alt det elektronikken inde bag det her. Og som sagt, så er der en 2 kW inverter i bilen, og der er jo så også bakkamera. Og de der smarte lygter der? Ja, de her lygter her, det er dem her, der løber, ligesom Audi-lygterne, hvis man kan sige det sådan. Så kan vi lige tage den her fra den anden side også, og vi har lige vist den her skuffe, som vi er så begejstret over, hvor der kan ligge kabler og alverdens ting, og sager med hul i midten, så det kan løbe ud også. Den er naturligvis med heroppe. Vægten på bilen er køreklar vægt 2950, så der er mulighed for at komme med 550 kilo vægt i den. Så det var ordene her fra den her nyhed fra Frankia.